Når de så ser os, så vender de om, løber tilbage til deres egen bil og prøver at dække deres nummerplader med et håndklæde. Jeg har været udsendt af to omgange. Inden man kommer derned, er der rigtig mange bekymringer. Kosovo kan jeg huske, da jeg rendte rundt nogle af de første dage i Pristina, hvor jeg tænkte, altså det var sådan surrealistisk, fordi man rent mentalt heller ikke rigtig var landet endnu. Ikke? Og du kigger rundt, der folk ser jo meget anderledes ud i forhold til, at de gør herhjemme. Jeg er jo heller ikke på ferie, hvor tingene mange gange er lidt sminket, når du render rundt til hoteller og restaurationer. Det er jo den ægte vare. Der kan være en super lækker restaurant, hvor det spiller. Så går du rundt om hjørnet, og så er der bare, altså, hvor tingene er simpelthen ved at falde sammen. I Georgien, der var sådan meget klar også. Der skulle jeg ned og monitere. Til at starte den første 14 dage i Trevo, der var sådan set lidt skuffet. Hvor jeg tænkte, jamen det her, det er jo ikke Kosovo. Ikke? Vi havde haft et fantastisk år i Kosovo. Og så lærte man så jo Georgien at kende, og georgierne og deres personlighed. Altså, skulle jeg vælge, jeg vil anytime komme tilbage til Georgien. Man kan jo ikke rigtig forstå det herhjemme, for du hører aldrig noget om det der. Men når du er der, og især når du kommer op til de små landsbyer, som lider rigtig meget af at være op til den her boundary line, så mærker du igen den her gnisten, den her intensiteten i, og når du taler med folk og oplever nogle ting, hvor det er, at folk der er blevet taget til fange eller er blevet jagtet ind over deres egen marker af sydostasiatiske soldater, til trods for, at de var inde på deres egen georgiske grund, at når de så ser vores flag, og vi er ubevæbnet, at når de så ser os, så vender de om, løber tilbage til deres egen bil og prøver at dække deres nummerplader med et håndklæde, så ved vi jo godt, hvad der var sket, hvis vi ikke var kommet. Man behøver ikke krig og konflikter for at have en succesoplevelse. Men hvor alene vores tilstedeværelse gør, at der ikke er de her konflikter. Vingesuset er at opleve noget andet, en anden kultur og en anden forståelse for, hvordan verden den hænger sammen, fordi den er virkelig kompleks. Men det hele er jo i min egen personlige kan man sige, sind, fordi jeg heller ikke har haft nogen traumaer derude. Det kan godt være, lyder fjollet, men jeg kommer hjem med en langt større selvtillid, hver gang jeg har været ude, fordi at man får rykket det hele. Hele fundamentet bliver rykket væk under dig. Det lyder ikke fjollet. Og så må du så ligesom lære at lande igen. Og så kommer man ind, og så ser man det herhjemme fra et lidt andet perspektiv. Jeg synes, det er langt mere stressende at være herhjemme. Ikke så meget arbejde, fordi det er bestemt og stressende. Det er fritiden i hverdagen og hvad det kan være, hvor det er faktisk rigtig rart. Herhjemme der er der arrangementer, og man skal det ene og det andet og træde efter, man er fået fri fra arbejdet. Og det har du ikke dernede, og derfor har du også et helt andet socialt samvær med dine kollegaer, fordi vi alle sammen i Georgien var væk fra vores kære. Hvad skal du lave, når du har fri fra arbejdet? Jamen, så mødes man eller arrangerer, så tager vi ind til Tbilisi sammen, eller så tager vi op og står på ski i weekenden, hvis det kan være det. Jeg er ikke færdig med udlandet, fordi det bider sig fast, og har du været ude en gang og kan lide det, så slipper den aldrig.